Velkommen til denne tekniske guide om Lenovo E14. Vi er Kelatos Informatika, specialister i teknisk reparation. Vi henter din enhed hjemme hos dig, udfører en gratis diagnose og sender dig et tilbud, før vi reparerer. Ingen opkald, ingen ture. Vi holder til på Calle Joaquin Maria Lopez, 26, Madrid. Bekvemt, gennemsigtigt og professionelt. Link i beskronerivelsen. Hvis din Lenovo E14 ikke tænder, kan det skyldes flere faktorer. Dette problem kan opstå på grund af en defekt strømforsyning, et beskadiget batteri eller endda problemer med BIOS. Hvis det ikke bliver repareret i tide, kan det føre til mere alvorlige skader på enheden, som kan være dyre at udbedre. For at gennemføre denne reparation skal du bruge nogle grundlæggende værktøjer. Du får brug for en S-kronerugetrækker med flad hoved, en stjernes kronerugetrækker, en antistatisk håndledsrem, en plastikspusser og en ny BIOS-chip, hvis det viser sig at være nødvendigt. Først skal vi åbne din Lenovo E14. Find S-kroneruerne på bunden af enheden og fjern dem forsigtigt. Husk at holde styr på S-kroneruerne, så du ikke mister dem. Når S-kroneruerne er fjernet, kan du bruge plastikspusserand til forsigtigt at løfte bunden af enheden af. Vær opmærksom på, at der kan være kabler, der forbinder bunden til hovedkortet, så vær forsigtig. Når du har åbnet enheden, skal du lokalisere komponenterne. Problemet ligger ofte i BIOS-chippen, som kan være beskadiget. For at finde den, skal du se på hovedkortet, den vil være tættere på strømstikket. Når du har lokaliseret BIOS-chippen, skal du forsigtigt fjerne den fra soklen ved at løfte den op med S-kronerugetrækkeren. Vær opmærksom på ikke at beskadige de om kroneringeliggende komponenter. Når du har fjernet den gamle chip, kan du installere den nye ved at placere den i soklen og trykke den på plads. Sørg for, at den sidder korrekt, så den ikke løsner sig. Når BIOS-chippen er installeret, skal du lukke enheden. Sæt bunden tilbage på og tryk den forsigtigt på plads. Husk at sætte S-kroneruerne tilbage, så enheden er sikkert lukket. Hvis det på dette tidspunkt føles for kompliceret, så husk at vi hos Kelatos henter din enhed hjemme og sender den repareret tilbage til dig. Når du har samlet din Lenovo E14, kan du tænde den for at se, om problemet er løst. Hvis den tænder, er du klar til at bruge din enhed igen. For at undgå at dette problem opstår igen, anbefaler vi, at du opdaterer din BIOS regelmæssigt og holder enheden fri for støv og overophedning ved at rengøre den jævnligt. Hvis du ikke vil risikere at beskadige din enhed, så henter vi hos Kelatos den op, reparerer den og leverer den hjem til dig overalt i Danmark. Link i beskronerivelsen.